Hej og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite Chapter 3. Det har jeg glædet mig til. Og vi er rundt og se stort set hele mappet. Se hvad de nye ting er af våben og mechanics og ting og sager. Wins, de er der ikke lige i dag. Og det er simpelthen fordi, at... Jeg ved ikke om det er en grund, men... Jeg har ikke spillet Fortnite sådan cirka den sidste uge. Dengang jeg stoppede med sådan... Jeg holdt en lille pause med optag, for jeg tænkte op til den nye sæson, den nye chapter. Der burde jeg måske spille bare sådan lidt uden at optage. Det gjorde jeg ikke, så jeg er virkelig rusten. Men jeg fik en del andenpladser, hvis det kan noget. Men ja, det var fedt. Altså det handlede om i dag, udover at det kunne være fedt med et win. Men det er egentlig bare at ligesom komme ud og se mappet. Se de nye mechanics og våben og ja, PYs og sådan ting. Så det var det handler om i dag. Jeg håber virkelig, at det virker nu i mit intro. I får der optog jeg det, og så... Ja, det fungerede lyden ikke. Det var lidt træls. Men ja. Inden vi går i gang, så skal jeg også lige sige, kode kønne ind i iPhone-shoppen. Det vil jeg stor pris på. Det er kæmpe reklame for mig selv. Hvis I nu skal have Battle Passet og ikke har købt det, eller der er kommer nogle nye juleskins, og der er nok også, ja, der kommer en masse af de gamle, der er allerede dem her, og der er også nogle hernede af. Der kommer i løbet af december, så må jeg godt bruge min kode. Det er så stor pris på. Igen, kæmpe reklame. Så er der to andre ting, jeg skal spørge om. Den ene, det er lige hurtigt, det er, fordi jeg kan godt lige lave en sådan ny outro, når der kommer et nyt map. Sådan at der hvor jeg står og danser til sidst, og som folk de ser det ikke. Men så, ja, der står og danser, og ja, jeg kunne godt tænke mig et nyt sted, hvor jeg kan stå og danse. Jeg ved ikke lige hvor det skal være hen. Hvis jeg har nogle idéer, så må jeg godt skrive det ned i kommentarerne, både hvad dans og hvilke skin og hvorhen det kunne være og sådan ting. Så kigger jeg på det. Det er ikke lige noget, jeg gør lige med det samme, men på et tidspunkt godt nok. Den sidste ting, det er jeg har simpelthen fået tegnet et billede, en avatar kan man kalde det, af min gode veninde Billy, som også har været med på kanalen før. RG Billy, eller på Twitter, nej ikke Twitter, Instagram, hvor hun lægger sådan nogle ting op, der hedder hun Billy Brink. Jeg skal lige sætte link ned i beskrivelsen, der kan I jo ind og følge hende. Hun har lavet et billede, og jeg overvejer, om jeg skal have det som billede, altså profilbillede på YouTube. Det må jeg lige sige. Jeg bruger det allerede på Twitter, og jeg bruger det på Instagram. Jeg har også lagt et billede op og shoutoutet hende og sådan ting. Men jeg skal lige se, om jeg skal bruge det på YouTube. Det må jeg lige skrive, hvad I synes om. Der er et billede på skærmen, som I kan se, det har jeg opdaget. Det er bare lige sådan, jeg selv husker at sætte den ind. Så kan I lige se, om det er noget, jeg skal bruge. Og ja, ellers lad os bare komme i gang. Vi er inde. Let's go. Det tog også alt for lang tid. En auto shotgun. Det er ikke den, jeg har set. Og der er mere end en. Sådan det ikke. Jo, okay, det er en auto. Og sådan en SMG. Som lyder. Okay, ja, okay, fint. Jeg har jo ingen idé om, hvor man kan lande hen, eller hvor man skal lande henne. Hvorfor er det en, der står med gul skrift i chatten? Nå. Vi lander her. Det lækker lidt. Og der er sikkert mange ting, vi ikke får kigget på i dag. Men altså, sådan er det jo. Respawn-vansen ser anderledes ud. Og der er julebuske, og der er masser af sne, og der er et tiggehoved. Og jeg er næsten nødt til at lande med den her, bare lige for... Der er 3 kister. Der er ikke 100% chestborn ved endnu. Ja, igen vel. Det ville være fedt, hvis der var. Så en flip-out. Og en ny AR, og en sniper. Og en sniper mere. Super. Dem har jeg til gengæld savnet. Jeg ved godt, det er ikke den sniper, vi kender. Men jeg går ud fra, at den er baseret lidt på det. Så dem har jeg altså savnet. Jeg kan godt lide snipers. Discover location. The Joneses. Ja. Og man kan slide, det er rigtigt. Jeg ved ikke, hvordan jeg gjorde det. Er det bare at løbe, og så... Slide. Ah! Fantastisk. Og der var en oppe også. Okay. Altså, jeg kan da mærke allerede nu i hvert fald, at skill-based matchmaking, det har de ikke fjernet. Fordi der bliver det editet og laseret og... Okay. Så der var en over mig også. Okay. Og jeg trykker ikke engang, så gør det ingenting, hvis man... Okay, man skal holde den nede. Okay. Noteret. Okay, så jeg kan godt bare gøre det, bare lige... Ja. Okay, super. Hvad er det her? Wait, what? Hvad fuck? Jeg ramte alt. Det er en AI. Det ved jeg ikke. Okay. Vi starter rigtig godt ud, kan jeg mærke. Rigtig godt. Ej, det er ikke nemt, når jeg får en sniper som det eneste. Okay, det hedder Cam Coddle. Den fik jeg engang sådan registreret. Så lander vi ved et andet spørgsmålstegn. Og så er der bare en kæmpe skulptur af The... Hvad hedder han? Foundation? Hvad den hed? Tror jeg. Jeg tror, det var ham. Hvad gør den her? Jeg tror, den her er en bedre shotgun. Og umiddelbart. Og det er min væg. En sniper! Det vil jeg gerne. Jeg forstår ikke den der. Med mist. Godt nok langsomt. Ja, det er ikke... Hvem var ham her, der stod her? Er han venlig? Nok ikke, hvis jeg sniper ham. 180. 7 Century. Og man kan ikke shake mere, havde jeg læst. Ja, han har også bare sådan en. Okay, det er The Sanctuary. Ja. Oh, fuck. For søren da! Nej, nej. Ja, det... Nej, det... Nej, nej. Hvis han gerne... Det, han... Nej. Det skal vi ikke være en del af lige nu. Er han venlig nu, tror vi? Nej, det er han ikke. No. Nej. Oh. Jeg skulle bare lige teste. Du... Til det, hun gør ingenting, hende der. Hun er venlig. Hvorfor skal ham der være så sur? Yep. Han har rigtig meget liv. Se. Okay. Ja, super. Jeg skulle bare lige teste. Jeg gør der ingenting. Ikke mere. Okay, ham venter vi med nak. Hun er også en der. Ja, det var ikke så meget damage, den gjorde. Nå, han døde i zonen. Okay, super. Kom tilbage! Han dør. He is dead. Please, have et godt. Der er noget, der skinner. Jeg skal ikke dø i zonen nu, vel? Åh, han har sådan noget heal noget. Okay, super. Okay, han har bare sådan en her i Mythic, eller hvad? Hvad er det der? Jeg håber, den er god. Foundation, MK. Og det er sådan en, man kunne holde på. Okay, den er lidt bedre, tror jeg. Jeg dør. Bright, jeg er død nu. Nej! Jeg vil jo bare gerne lige finde ud af, hvad den gjorde. Nej! Jeg troede, den healede den der. Åh, det lignede healing. Jeg synes også, den begyndte at... Men den healede mig for én. Altså, hvad? Wait, det virker da bekendt, det her. Det er sgu da Shifty. Shifty Shaft fra det gamle map. Eller fra det første map. Ja, det er vel. Sniper, den skal jeg ikke lande på. Ah! Okay, så hvis man løber og går ind på mappet, så slår den automatisk outrun til. Okay, det er nice. Så behøver man ikke gøre det selv. Det kan jeg godt lide. Okay, det er baseret på risky, det her. Jeg får... Ja, den er ret dårlig. Mærk, serveren er lidt stresset, for det virker som, at der er lidt delay, vansker, man sådan skifter til ting. Og sådan, som man skal crouch. Der går lige sådan... Det er ikke lang tid, men man kan godt mærke, der er et lille delay. Og det er nok, fordi der er så mange, der gerne vil spille lige nu. Holy restores health. Okay. Så hvis... Den kan faktisk kilde op til fuld HP. Men lige når du bliver ramt af et eller andet, så stopper den. Og da jeg blev ramt af stormen før, så stoppede den. Okay. Hvorfor rammer jeg det ikke? Ramte jeg nogen skud der? Ah, no. Det er mystisk. Hvad lander vi så i her? Corny Cross... Et eller andet. Corny Crossroads. Okay. Hvorfor skyder den ikke? Jeg føler lidt andet delay, men når man skal prøve at skyde. Jeg kan være wrong, men... Ja, det er fedt. Jeg havde lidt håbet på, at Battle Passet ville være et julebattle pass. Det er jeg faktisk lidt skuffet over. Okay, det er Crackshots Cabin, eller hvad det hedder. Der er en, der er nede. Men det ligner det. Hold da fast, der er mange... Ja, paller er det jo ikke. Lockjam Lumberyard. Spændende navn. I en lilla SMG. Stashed item. Hvad fuck? Jeg har udlagt den. Nå. Kaster det. Og så kan jeg... stash. Så man kan gemme det til et fremtidigt game. Men det koster... Men hvad er så det, der koster penge? Wait. Det forstår jeg ikke. Jeg føler virkelig, at man rammer lort med den her. Holy shit. Det er ikke kønt. Det er det godt nok ikke. Altså, ja, det ved jeg ikke. Jeg synes, det føles mærkeligt. 99. Okay, så selv i guld... der kan du ikke bondsøge i hovedet. Og skader det med 198, så. I guess. Så jeg kommer ikke til at vinde det game i dag, sådan som jeg spiller. Det er 100. Jeg rammer virkelig ingenting. Collect the device. Super. Hey, scientist here. Am I the smartest, handsomest member of the seven? A lot of people say yes. Er det en fragment, eller hvad? Ja, okay. Jeg har udlagt en... Okay, så man skal have 2 for at komme ind i den der. Hvad fanden er det for noget? Okay, så der er et telt igen, så jeg går ud fra, at jeg bare kan smide en masse healing deri, og så finder jeg et telt senere, og så ved jeg, hey. Nu går sådan her. Åh, det var ikke det, jeg ville. Den der. Nej, den vil jeg ikke have. Nej, den vil jeg have igen. Jeg vil have den der ind. Hvis nu ligger den der. Så kommer jeg tilbage, og jeg finder et telt på et andet tidspunkt. Så ligger der et medkit i, eller hvad? Det må de på et test, hvis jeg finder et telt. Åh, den skader okay. You're not dead. Han skød ondt i hvert fald. Hold op. Okay, der er stadig wall traps. Okay, så det er jo den her, man skulle blive ved med at bruge. Ja. Yeah. Så er den anden vel bedre. Der er hele kun 5 af gangen, den her. Kan man holde den inde? Ah. Okay, smart. Whee! Kan du snipe, mens? Au. Det er min victory crown. Fedt. Han rammer ret. Han er god med flex med den der. Jeg er ikke mere healing nu. Vi kan lidt ned. Jeg tror, han vinder den her. Han er så bedre end mig. Og han er lidt af en laser med den der. Yep. Ja, han var en gamer. Han har lært at bruge den shotgun der, det må man sige. Fordi hans timing med skuddene, de var... lige snart der var det mindste gap, så ramte han. Så det var fortjent. Altså, han var bedre end mig. 100%. Men jeg kom lidt længere den her gang. Jeg døde ikke off-spawn hele tiden. Så det er rart. Det kan noget. Så timingen er lidt anderledes end en pump. Jeg gad godt, at de gjorde sådan, at i stedet for kun tilføje nye våben, så det er også nice. Men hvis... altså, det er godt at beholde en af de normale shotguns, man kendte, som man havde... ja, lige prøvet. Altså, pump for eksempel. Og normal AR. Og måske normal SMG. Sniper, der er det fint nok, at det er sådan noget. Altså, men det der, man bruger så ofte shotgun og sådan, AR, der er det måske rart, at man lige kender en af dem, og de så tilføjer en anden ved siden af. Eller begge to ved siden af, men så man også havde den normale. Men hold kæft, den laser, den der. Jeg ved ikke, om det var SMG'en eller A'en hernede, men den gjorde det afs. Det er da godt nok irriterende. Så står mit navn sikkert med gul, når jeg vil sætte. Ja, jeg har den. Det skal man se noget i siden der. Kan jeg smide den? Kan jeg godt. Okay. Man kan godt lade være med den. Men den giver bonus XP, så man kan lige godt beholde den. Selvom det er lidt træls, at det ikke ligger sådan. Det er sgu da greasy, det der. Det kan jeg da genkende. Vi skal til greasy. Er det greasy? Jo, det er greasy. Kæft, jeg er klog. Man kan ikke kaste den indenfor. Okay. Ja, så er der sgu et medkit. Kæft, det er smart. Men det virker som, at der er rigtig mange kister. Det kan godt være, at de har tilføjet 100% chestborn igen, så man kan lære, hvor chesten spawner hen. Og de tør tænke sig at fjerne det igen. Det bliver mit bud. Wait, what? Wait, kan man nakke folk med træer? Jeg føler, den er bedre, den her. Jeg tænker, den bruger vi. Hej. Du sætter de der. Okay. Bip. Med... Hvordan er det den gode, er det ikke? Jo. Hej. Du sætter en lille sniper. Go away. Du skal ikke give min position op. Væk. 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 Det bliver mere og mere creepy der. Kan du give... Nej, okay, super. Altså, det er jo stadig ikke kønt, men jeg begynder at ramme en lille smule mere. Der skyder den sgu ikke. Der er webs, når... Ja, Spider-Man. Ja, selvfølgelig. Død. Ja, han har allerede nu som en boss-ting, eller... Det kan godt være, han også kommer senere. Jeg synes, der er mange sådan ambient noises. Jeg tror hele tiden, at der er måske sådan en lama i nærheden. Fordi de plejer at sige sådan en lyd. Og der er nogle gange, når træerne de knirker, så lyder det selvfølgelig som en lama. Så ja, der vil jeg sgu snydt. Der er noget, der sådan smelter, kunne jeg forestille mig, så er der et eller andet under. Er det her, folk tror, at tiltet er? På grund af layoutet. Det havde jeg læst eller med. At der er nogen, der tror, at tiltet kom tilbage. Det er rigtig uheldigt at miste skud der. Det vil jeg sige. Det er ikke helt dumt, den her. Jeg skal godt lide det med, at det var ligesom at spille med AUG i CS. Ja, den er så... Ej, den er jeg glad for, den. Og fedt, så får jeg spyling i det. Okay. Den tager væk hurtigt, må jeg sige. Og det virker heller ikke som om, at de havde noget delay overhovedet. Ja, det er bare, for man bor i Danmark. Nå, jeg kommer der længere. Det er jo en start. Fuck, jeg hopper højt. Ja, jeg kan hinanden med sniperne dernede. Det er super. Men... Jeg er bedre aim. Den er sådan en laser, den der. Det er klart favoritten. Den anden, den lort. Det her, det er Kondo Canyon. Okay. Man kan rest sig i dem. Man kan sove. Så healer man sikkert. Det vil jeg skyde på. Jamen, så er der bare... Okay. Det var ikke lige det, jeg ville. Hvor fanden? Ej. Yep, first try. You already knew. Fucking hell. Hvad skete der der? Hvorfor røg mit gulv væk? Okay. Så skal der i det. Jamen, det er sådan nogle... Okay, det var ikke... Han var ikke... Det ved jeg ikke, om han var galt. Jeg rammer bare ikke så meget. Men altså, jeg igen kommer langt, men det er jo bare ikke lige nok. Og der er et... fyrtårn. Som det hedder. Jeg skal til at kalde det et lyshus hver gang. Men det er fordi på engelsk, og det er et lighthouse. Og når man så oversætter direkte... Ja. Big damage. Der kommer den næste Spider-Man. Third party, yuppie. Der er ikke mange muligheder tilbage. Der er faktisk et sted, vi ikke har været. Altså, som er sådan PY. Vi har været, altså... Ja, der er jo mange steder, der er gråt endnu, men det er jo ikke PY's på samme måde. Så nogen har vi selvfølgelig set mere. Det, der hedder Sleepy Sound, det er noget, jeg registrerer. Så er det Wait, Sonny! Wait a minute! Og det ligger samme sted, som Sonny gjorde i sin tid. The Daily Buckle. Mærkeligt navn. Har det noget med Spider-Man at gøre? Det må jeg næsten have. Wait, der er højt græs. Kan jeg finde en Pokémon lige med? Lol. Selvfølgelig er der også en der. Ja. Han havde en krone. Wait, der er minus. Ups. Jeg ved ikke, om jeg gider have dem derude. Altså, jo, det gør jeg, fordi de irriterer mig, at de er der, og jeg ikke tager dem. Men... hun er grim med det armor der på. Thank you. Den der A er der, den er irriterende. Det vil sige. What the fuck? Er det noget med noget low settings, man skal på? Jeg tror jeg muligvis det er. Hvorfor skyder den ikke? Jeg er død her, jeg kan ikke komme ned. Og no way, hun ikke har flere mats end mig. Jeg har 20 mats. Nej! Hun har meget liv. Ej, jeg løb rundt lidt for skjold så længe. Har jeg for mange anpladser? Og jeg pushede i stormen til mig. Jeg føler, der er et eller andet med den der shotgun der. Jeg går, altså, den er udmærket, men jeg synes tit, at jeg trykker. Og så sker der ingenting. Det gjorde pumpen så også en gang imellem. Men ikke så ofte. Altså, det er virkelig sådan... jeg synes, det er at tage mig god tid. Men nej. Ved I hvad? 3 gange andenpladser, det, altså, det er jo lidt tiltende på en eller anden måde, og altså få ham ud i stormen til mig, det er jo, ej, hvorfor er der ikke mere skjold, og ej, eller mats. Jeg brugte så mange mats, for det var den der. Den A, den virker voldsom, den føler jeg, altså jeg kan godt lide, at der er noget, der skyder hurtigt, men der skal måske lige, det er godt, det er tidligt at sige, men fire rate, måske bare lige sætte 10% ned, eller 15%, altså en lille smule. Det virker lidt strongt. Jeg tror, det er den, der læser mig hele tiden. Det er også på afstand, det må det være. Det er helt væk sådan en gen, og det er på afstand også. Præcis er det sgu ikke. Ja, men det var fedt lige at prøve det nye chapter. Jeg er stadig kæmpe hype, også med, jeg fik lidt smæk i dag. Men må ikke der nogen af de andre, der også er friske på nogle games i løbet af de kommende dage. Der er også noget arbejde, jeg skal til. Men jeg gør, hvad jeg kan for at få nogle flere videoer ud. Og så håber vi også, at der er nogle wins i dem. Det må vi... ja, det håber vi på. Men det var også mest i dag... altså, jeg håber da på et win, men det var også mest bare lige at få set det hele, de nye mechanics, og ja. Jeg er ikke fan af det her slide. Jeg føler, det fucker mig sådan rigtig meget. Fordi, jo, det kan godt være rart nogle gange, men så kan jeg godt, at man kunne binde til en anden knap. Eller man kunne sætte sådan, at man skal holde nede. Fordi nogle gange, når jeg skal crouch, så holder jeg nede sådan lige et halvt sekund måske. Og lige fordi, jeg trykker ikke bare sådan hurtigt. Jeg kan godt lige sådan, jeg er sikker på, at jeg er crouchet. Der kan godt, at man kunne sætte sådan, at man skulle holde den nede i et sekund, for eksempel. Før at man begyndte at glide, eller noget den stil. Men igen, det er jo brand new det hele, så altså, der er masser af tid til, at det kan blive optimized og blive meget bedre. Men ja, hvad synes I om den nye sæson? Skriv det gerne ned i kommentarerne, det vil så stor pris på. Og så må I have en rigtig god dag. Bye bye.